Okay, måske det er omvendt. Hvad? Venstre det er saltsyre, højre det er eddikesyre. De når sgu da ikke regne. Nej, der var mange. Hold da på, hold da. Vi er da længere end de andre. Ja. Den der er vi nødt til. Det skal vi til at lave. Der kan du gå hen og veje af. Man tager det så lidt som muligt. Så lidt som muligt. Fordi at det er en stor... Bare af, det skal sgu da ikke. Nå. Bold. Det er så her, hvor vi får brug for det, der dringer. Eddikesyre, saltsyre, der er ikke så meget stort på, så eddikesyre, saltsyre, ja.